Velkommen til Hjørs Kanal. Mit navn er Dag Hækker Stokanal. Her har vi IR4-toget 21.17. Med røde dør. Røde dør af IR4-tog 20.17 af IR4-tog. Den her video må du godt smide dobbelt like ved. Og mit navn er Dan Hækkers Tognal. Her fra Lunderskov Station, året 2022. På gensyn i næste video. Husk at smide videoen et dobbelt like.